Jeg prøver hele tiden at afsøge alle de der korridorer, man opdager, som er mulige. Jeg prøver også, når jeg arbejder, ikke at tænke særlig meget over godt og dårligt. Jeg tænker bare på muligheder. Bare muligheder. Og jeg tænker meget mere på at lave ting, som afviser mig. Ting, hvor jeg ikke kan finde mig selv. Jeg tænker meget mere på at lave noget, som går ud over det, jeg kan, den stil, jeg har, det, jeg selv synes er fornuftigt. Jo mere jeg føler, det slipper mig, jo mere interesserer det mig. Lige de skulpturer, jeg står med her nu, er relativt nye fra de sidste 2 år. Men til udstilling på Gammel Holtegaard, der graver vi dybt i gemmeren. Skulpturer, som jeg har lavet for 25 år siden. Underlige stofbolde. Og så op til helt nye ting. I bronze, i papmaché, i gips, i træ, i alle materialer. Vi er i Pietrasanta. Et billedhuggerværksted, jeg har været de sidste 3 måneder, hvor jeg har bygget figurer. Jeg har lavet de figurer, jeg gik rundt og havde inde i hovedet, såsom forskellige variationer af folk, der poserer med og uden arme og med og uden tøj, og en dreng, der ligger og kigger op på solen, sådan en helt særlig eftermiddag, og en flagermus, et lille kid. Det er de ting, jeg bare sådan i forvejen arbejder med. Hver figur er jo sådan sin egen lille debat inde i hovedet. Allerede når man bygger en struktur, så har man lavet en form for tegning for skulpturen, en retning, man har slået. Der er ikke noget, der bare hedder, der er en del, der bare er ren håndværk. For det øjeblik, du sætter 2 pinde eller svejser 2 stænger sammen, er du i gang med at give din figur en retning. En retning for noget, der lykkes, og en retning for noget, der mislykkes. Og derefter er det faktisk dit eget teaterstykke. Du forsøger ligesom at lave et knæ, og det nytter ikke noget, at du tænker sådan håndværksagt. Du skal ligesom sige, jeg laver knæet, og jeg glatter det, og så laver du en 2, så tæller du. Så, når du er nået til 3 tær, så siger du, der er 3 tær, men det er nok. Den form for logik, der er 3 tær, men det er nok. Så der er 5 på, så er det for mange. Så du laver faktisk en figur ved siden af en figur. Og du vil hele tiden gerne have, at beskueren siger, vi ved godt, hvad du mener. Det her er et menneske, det her er et knæ, det her er en fod. Men egentlig bygger du en parallel figur. Man kan jo ikke sige, at ting ikke har nogen symbolværdi, at ting ikke betyder noget, men jeg er utrolig lidt optaget af det. Eller alle mulige andre om det, der hedder symbolværdi. Jeg tror i det hele taget, det er ret sticky for en kunstner at tro, at de skal kontrollere alt for meget af det, vi kalder symbolværdi. Narrativ på den måde. Men et menneske kan gå, stå, ligge, og så kan det den der ting med at stå i den der særlige stilling, hvor du står med et knæ i jorden og et fod i bunden, og det er ligesom en af de klassiske stillinger. Til trods for, at vi holdt op med at skyde med bue og pil for flere hundrede år siden, jamen altså, så er det stadigvæk noget, der eksisterer som en mulighed for et menneske. Og jeg tror, min interesse er ligesom alle de ting, vi gør, hvor vi poserer. Okay, nu lægger jeg pilen på buen, men da jeg skulle til at gøre det, så tænkte jeg, at det går ikke. Det går simpelthen ikke, at pilen ligger der, så er der sådan noget i skulpturen, der lidt synker, fordi selve akten, du har taget fantasien ud af skulpturen. Dem, der så stiller skulpturen op, må selv tage beslutningen, hvor skal pilen være. Hvilket er også en ret god måde at få folk til at involvere sig. Hvem er de? Hvor skal deres pil være? Men der vil altid være et spørgsmål om, hvor er pilen, og den ikke bare eksisterer i fiktiv forstand, så vil der altid være en fortælling om. Og de må selv svare på, hvorfor de har gjort sådan, de har gjort med pilen. Det giver ligesom, at skulpturen fortsætter. Når jeg får pakket alle de her skulpturer ud, så pakker jeg jo også mit eget hoved, mit eget liv, min egen tid ud. Og jeg vil sige, igen, når man arbejder med de her ting, så
har man et bevidst eller et ubevidst hierarki. Det er egentlig mening også med det her, egentlig fuldstændig at fjerne min fortælling om hierarki. At en bronze er ikke mere eller mindre værdifuld end noget, der er lavet i papmaché, som ens børn selv kunne lave nede i fritteren. Der er egentlig ikke noget forskel. Det handler om det der med som menneske at reagere på verden, sætte noget ud for sig selv, man ikke rigtig forstår, man står og kigger på, og man tænker, nu har jeg lavet det her foran mig selv. Hvor kom det fra? Hvor skal det hen?